Right og dig. Så er der pedaler på. Så ser vi vælter i dag. Det håber jeg ikke, men ellers får det på film. Præcis. Ja, fedt mand. Det er faktisk første gang Nick han kører med klikpedaler. Og det kan jeg godt huske hvordan det var, men det ser ud som om han lærer det hurtigere end jeg gjorde. Altså hvis du ikke vælter i dag. Ja, hvis jeg ikke vælter, men jeg har jo væltet uden klikpedaler før. Nå ja, det er rigtigt. Nå, den her tur her, det er egentlig bare en hyggetur med Nick. Han har været ude én gang før. Nu skal vi lige lidt op ad bakke her, Nick. Jeg kan ikke huske, om der kommer en trap her. Nej, det gør der ikke. Ja, ja. Men jeg vil egentlig lige fortælle, at har vi Nick hernede? Det har vi. At det er egentlig bare en tur ud for at få en kop kaffe. Måske en øl. Da vi kørte Fixie sidste år. Ja. Og det var da jeg gav op på Fixie. Ja. Og du blev sur på mig. Lige præcis. Og det er egentlig også derfor at jeg tager den her rute her igen, fordi hvis du punkterer, så selv lår det. Der er to veje vi kan tage. Ja. Vi kan tage ned og langs Gudenåen hen over broerne. Ja. Eller vi kan tage landevejen. Og så køre ned og så undgå broen. Men kan vi ikke tage broerne på vej hjemme? Det kan vi også godt. Ja. Så du tænker når at... Så går det hurtigere derud, og lidt langsommere hjem. Ja, god idé. Det gør vi. Så kommer vi sgu til kronen. Det giver smertefrit, og du rører ikke af. Jeg har ikke råd af. Nej, pissegodt. Spændende. Er det dig, det der, ikke? Ja. Præcis. Nej, altså sidst havde jeg jo helt almindeligt de der Nike Dunk på, fordi jeg ikke havde sko endnu. Ja. Og så flade pedaler. Jeg kan satme mærke en forskel. Men det er godt, at jeg ikke havde dem her til at starte med. Nu kan man mærke, at der, er noget, at der sker noget, det bliver bedre. Det er fremskridt hele tiden. Det er fandme godt. Det er pissegodt det her. Husk os. Jamen tak for øl. Nu er det bare hjemad. Og som sagt, i dag var bare hygge, fordi det er Nicks anden tur. Så hvad hedder det? Nu går turen hjemad. Jeg tror, vi kører lidt landevej, og så rammer vi den kunstige sø og noget Nordskov. Ding dong. Betaler du, og så overfører jeg til dig. Så vi kom hjem for en fantastisk god tur, og jeg tror sådan cirka min Garmin app, den gik ud på et tidspunkt, men jeg har kørt turen rigtig mange gange. Så det er sådan cirka 35 km. Så stille og roligt for mig, men for Nick er det jo nok højst sandsynligt 10 km mere, end han kørte på sin første tur. Så hvordan har du det nu, Nick? Jeg har det fantastisk, men der var heller ikke nogen bakker, der sådan slog mig helt ihjel, vel? Nej, men der var alligevel lidt. Der kom en smule. Ja, men jeg tror,
det var også min første tur, hvor det rigtig var gravel. Ja. Altså, hvor vi faktisk kom ud og kørte i noget skov og noget. Lige præcis. Det var hårdt. Det var hårdere end at bare køre på vejen. Ja. Og det vil jo så lige sige, at Nick han har jo kun kørt én gang før. Så jeg synes, det er ret sejt. Jeg synes faktisk, det er sejt. Ikke? Altså, selvom du er noob inden for det her. Ja, totalt. Altså, det var jeg jo sidste år i november. Ja. Er jeg ikke så det stadigvæk? Ah, du må være intermediate. Okay. For jeg synes jo også, det er fedt det der med at være noob og skal lære ting. Og, der er meget forholde sig til. Meget at forholde sig til, ja, og det kan jeg jo godt lide. Det... Men du har også fået taget nogle billeder i dag. Ja. Det er fedt. Så det synes jeg altså lige, vi slutter videoen af med. Det er det. Jo. Så lige fortæl, hvad for kamera du har. Fuji X100V.